Nej, vent, stop. Stop. Mor. Okay. Jeg elsker banan. Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag laver jeg en video, eller en løbsplan på en, der hedder Maja. Og det her, jeg vil bare lige sige, det er hendes gamle telefonnummer. Det er ikke hendes nye. Jeg elsker banan. Jeg elsker banan. Hele dagen som en memmeklan. Jeg elsker banan. Og jeg spiser den hele dagen som en memmeklan. Banan. Og jeg spiser den hele dagen som en memmeklan. Klan. Jo, det siger jeg, ja. Jo. Hele dagen. Men hvorfor? Ja, det er den der er den rigtige. Og jeg spiser den hele tiden sammen. Hele dagen. Og jeg spiser den hele dagen sammen med min. Ja. Og jeg spiser den hele dagen sammen med min klan. Jeg elsker op og dagen. Sammen med Jeg kan godt gå ind og hente på. klan. Jeg tror, du er lige der første med. Man er faktisk mere brug for mere drikke end brug for noget. Så det er faktisk dumt, at I kun har taget en dus til hinanden hver, og 2 myslibar og 2 æbler. Så. Nu sang lige. Ja. Du Hey. Hvad er mig telefonen, så kan de skrive det. Så skriver jeg gæt. Du gættede. Ja. Det. Nej, stop. Du gættede det. Nu det komme Hvad er mig telefonen? på. Vent lidt. Ja, jeg er optaget. Du gættede. Jeg kan ikke finde ud af at tage. Jeg kan ikke finde ud af at stave. Ja, Det er G-A-T-T-E-D-E. Ja. Det er ferie. Au! Jeg har en undskyld. Au! Min Life is good. Ja. Vil du en halv time nu?